Først og fremmest tusind tak, fordi at du har taget tid ud af din kalender, som sikkert er smadret travlt, til at snakke med os. Også lidt. Hvorfor er det egentlig, at omskæring af børn har stor betydning for dig? Jeg synes, at det er utidsvarende på en eller anden måde for et samfund som det danske. At man ikke for længst er gået bort fra det. Fordi for mig er det meget indlysende, at man ikke skal skære i drengebørn, ligesom man ikke skal skære i pigebørn. Og så for mig er det et spørgsmål om tid, før man naturligvis går væk fra det. Så hvis det, jeg kommer med, det kan hjælpe på det, så gør det en lille smule hurtigere, så gør jeg det med glæde. Det er jo bare dejligt set fra vores perspektiv i hvert fald. Har du altid været opmærksom på problematikken med både pige- og drengeomskæring, eller er det sådan en nyere ting, at du er blevet opmærksom på drengeomskæring? Jeg kan huske, at jeg havde en ven, en jødisk ven, som blev far i en tidlig alder, og som fortalte mig om den der omskæring, som havde gjort et ret stort af hans søn, som havde gjort et ret stort indtryk på ham, og hvor voldsomt det havde været. En oplevelse for ham. Det gjorde så også et ret stort indtryk på mig. Jeg var måske mest 20. Så her for nylig, da debatten blussede op, der undrede mig bare, at det ikke var indlysende for enhver, at selvfølgelig skal det ikke være lovligt i Danmark. Altså, vi må heller ikke slå vores børn, hverken de er drenge eller piger. Og børn er ikke vores ejendom. Det er, som nogen siger, at det er nogen, vi har til lån, så dem skal vi passe godt på. Ja. Når du fortæller om din ven, og fortæller, at han var berørt, hvad var det så? Kan du huske det altså kom det som en overraskelse for ham, hvad det var, han var gået ind til? Det skal jeg ikke kunne sige præcis, hvad der kom som en overraskelse for ham så mange år efter. Men der var en masse blod. Ja. Og det tror jeg kom måske bag på mig. Måske man forestiller sig, at det er lidt ligesom, man skal et eller andet af, og så er det meget fint det hele. Men de fleste mænd i hvert fald ved, hvor meget blod, der er blodomløb, der er i penis. Og det er jo klart, at hvis man begynder at skære det, så kommer der også meget ud. Ja, det må være... Altså jeg har jo talt med mange forældre, som kommer fra omskæringskulturer, og for hvem omskæring sådan har været en naturlig... Det gør man bare. Men når de så begynder at se på det med et andet perspektiv, når de prøver at anskue det som... Måske gør man det ikke bare. Altså måske kunne man lade være. Og så prøver at anskue det fra barnets perspektiv, så ændrer det netop opfattelsen. Og specielt når man så ved, at det ikke er et indgreb, der er nødvendigt. Det er klart. Altså vi vil jo alle sammen gerne passe på vores børn på alle de måder, vi kan, og med alle de tilgangsvinkler og overbygninger og baggrunde og historie, vi har. Men der må også være nogle rammer for den måde, vi gør det på i et samfund som vores. Og dem har vi en masse af, som jeg synes er rigtig fine. Vi mangler bare lige den her. Og så er den ikke længere end det, sådan set. Altså jeg har ikke noget problem med nogen religioner. Jeg er ikke selv religiøs. Men altså, det er en privat sag. Principielt, hvad for en religiøs overbevisning man har. Men det må bare ikke have nogen konsekvenser for nogle børn. Det synes jeg, vi skal lade stå som det afsluttende budskab. Tak fordi du kom. Velkommen.